Og her vil vi så snakke om noget lidt andet, diffusion. Så det har med hastigheden at gøre, hvormed molekyler diffunderer rundt i en opløsning. Så her kan vi se i venstre side her, vi ser nogle eksempler på, når du tilsætter et stof, at det ligesom diffunderer rundt. Og hvor hurtigt det diffunderer rundt, afhænger så af blandt andet af temperaturen, som vi kan se her. Så her vil vi snakke lidt om, hvad der ligesom påvirker den her diffusion. Så for at gøre det, skal vi sådan kigge på den mikroskopiske billede af det. Så hvad sker der egentlig her, når vi diffunderer? Så her kan vi se røde partikler, som ligesom du starter med en meget koncentreret, en høj koncentration af røde partikler, og så fordi de kolliderer med andre partikler, altså det vil sige for det meste solventen, så spredes de ud, ikke? Og fordi bevægelserne er tilfældige, ikke, så bliver det sådan spredt ud generelt over det hele, og så i sidste ende fortyndet. Det vil vi selvfølgelig gerne sætte tal på, og tallet vi er ude efter er diffusionskonstanten, som vi skriver med stort D. Og det, diffusionskonstanten, den siger noget om, hvor langt et molekyle bevæger sig i gennemsnit. Så her holder vi øje med et molekyle her, som flytter rundt. Den flytter sig rundt langs en sti, og det er længden af den sti som en funktion af tid, som siger noget om diffusionskonstanten. Så nærmere sagt, så er længden af den her sti som en funktion af tid relateret til d på følgende måde. Så det er kvadratroden af en eller anden konstant, og så d, og så tiden selvfølgelig, fordi jo længere der går, jo længere vil den her sti være. Og hvad det her lille d er, det kommer an på, i hvilken dimension vi diffunderer. Så hvis det er tre dimensioner, så er det her 6, to dimensioner 4 og en dimension 1. Og så kan man selvfølgelig sige, at vi eller spørge, altså vi lever i en tredimensionel verden, så hvorfor tænker vi på de her to scenarier? Men der er faktisk forskellige, cellen er jo ret kompleks, så hvis en molekyle diffunderer rundt i selve cellen, altså ligesom hvor den kan være overalt, så er det selvfølgelig diffundering i tre dimensioner. Men du kan også forestille sig, at molekyle for eksempel sidder oven på membranen her og diffunderer rundt på membranen. Og det vil jo så være en todimensionel slags diffusion. Og der er også forskellige ligesom proteinkæder i cellen, hvor et molekyle kan sidde på, og så kan den jo sådan set kun diffundere i en retning, frem og tilbage. Og det vil så være et eksempel på en endimensionel diffundering. Okay, hvordan regner vi så diffusionskonstanten ud, eller sagt på en anden måde, hvad afhænger diffusionskonstanten af? Så vi har en ligning, men kun hvis vi antager, at molekylet er kugleformet. Altså det er tit en rimelig god antagelse, men det er selvfølgelig en antagelse. Og hvis den er kugleformet, så kan man udlede følgende ligning for det. Så det afhænger af Boltzmann-konstanten, temperaturen, det så vi ligesom i første slide der, når temperaturen er højere, så bevæger molekylerne sig jo hurtigere. Så har vi nogle konstanter, så har vi det her term, som er viskositeten, så det vil sige ligesom hvor tykflydende er det, vi diffunderer rundt i. Så for eksempel vand har en viskositet på af den her værdi. Hvis man diffunderer på en membran, vil den selvfølgelig have en anden værdi osv. Og så er det størrelsen af molekylet. Ikke? Så både altså, hvis viskositeten er høj, hvis det er sådan meget tykflydende, så diffunderer du langsommere. Og hvis molekyler er større, så diffunderer det også langsommere. Så, og det her har enheder af længde i anden divideret med tid. Så for eksempel, hvis man bruger de her enheder for viskositeten, det her skal så være i meter, og det her er Boltzmann-konstanten, så får man d i meter i anden per sekund. Så hvis man så sætter nogle rimelige tal at sætte ind her? Så for eksempel, hvis vi tager et sukkermolekyle her, så det har en radius på cirka
0,5 nanometer, og lad os sige, at den diffunderer rundt i cellen, altså sådan tredimensionelt. Hvis du så sætter og bruger, så bruger vi viskositeten for vand i cellen. Hvis man så sætter de tal ind her, så får man en diffunderingskonstant på omkring 450 mikrometer per sekund. Og det vil så sige, hvis du så sætter den ind i vores ligning her for tre dimensioner, og et sekund ind for tiden, så på et sekund, der når man cirka 50 mikrometer sådan rundt i cellen. Så det er ligesom sådan størrelsesordnerne, vi kigger på. Og så er det jo interessant at bemærke, at de her 50 mikrometer, det svarer, som et molekyle kan diffundere på et sekund, det svarer sådan nogenlunde til cellestørrelse. Så vi har meget små celler, de er omkring 1 mikrometer, meget, meget store celler af 100 mikrometer. Men det er sådan, ja, midt imellem, der ligger de her 50 mikrometer. Så man har den teori om, at celler har den størrelse, de har, fordi hvis altså, ting skal diffundere rundt og nå hinanden og reagere med hinanden rimelig hurtigt, det vil sige et sekund eller sådan noget, så kan cellen ikke blive meget større. Ikke? Fordi du når kun på et sekund, når du kun de her 50 mikrometer. Okay, spørgsmål til dig. Ikke? Så hvis vi har et molekyle i en celle, som diffunderer 50 mikrometer på et sekund, hvor langt vil det så diffundere på 4 sekunder? Så der skal du nok måske have lommeregneren frem, eller i hvert fald papir og blyant, så pause videoen, og så når du er klar, tryk play igen. Klar. Så svaret er 100 mikrometer, og det er jo fordi vi har den her kvadratråd. Så her har vi ligesom forholdet, det er hvor langt du er diffunderet på et sekund, og det, ja, der har vi så sat et ind her. 4 sekunder, det er så det vi har for oven, men den diffunderer ikke 4 gange så langt, fordi vi har kvadratråden her, den diffunderer faktisk kun 2 gange så langt. Så man skal vente længere, hvis man vil have den til at diffundere for eksempel 400 mikrometer. Til sidst så kan vi ligesom relatere diffusion og enzymkatalyse, fordi altså for at enzymet kan katalysere reaktionen, så skal den jo binde substratet. Og for at binde substratet, så skal substrat og enzym finde hinanden. Så ja, hvad er tidsskalaen på det? Hvor sandsynligt er det? Og det kan vi så kvantificere med sådan en kollisionsfrekvens. Det vil afhænge af, hvor meget enzym du har, hvor meget substrat du har, og så den her frekvens, som man kan udregne via den her ligning. Og den afhænger af tre ting. Så den afhænger af diffusionskonstanten på enzymet og på substratet. De vil selvfølgelig være forskellige, fordi de har forskellige størrelser. Og så afhænger det sådan også af summen af deres størrelser her. Så her har vi radius for substratet, her har vi radius for enzymet. Summen af dem skal så sidde her. Så hvis vi sætter nogle rimelige tal ind, så igen 0,5 nanometer for substratet, 3 nanometer for enzymet, 25 grader, og så får vi sådan en og så plus det her konstant, som sikrer, at vi får de rigtige enheder. Så hvis vi gør det, så får vi så en kollisionsfrekvens på omkring 10 opløftet i 10. Per molar per sekund. Så det er ligesom, det er hvor hurtigt enzym og substrat overhovedet kan finde hinanden i cellen. Og lad os prøve at sammenligne det med KCAT over KM. Så her har du et histogram over værdier for forskellige enzymer. Så du har enzymer med meget lav KCAT over KM. Så det er de langsomme enzymer. Her har du sådan en middelenzym, og her har du de meget, meget hurtige enzymer, altså dem, der er nogle af de hurtigste enzymer, vi kender. Og det begynder sådan at ligne den her kollisionsfrekvens. Den er dog lidt lavere. Her står der diffusion limit,
i den her figur. Og det er fordi, det her er ligesom, hvor sandsynligt det er, at de overhovedet kolliderer. Men det er jo ikke nok, at de kolliderer. Hvis enzymet skal binde substratet, skal det jo også kollidere på sådan en måde, at substratet går ind i det aktive site. Og der har man sådan estimeret, at der er måske en 1% chance for, at det sker. Ikke? Så man har taget det her 10 i 10'ende og divideret det med 100, og så får man omkring 10 i 8'ende. Så det er ligesom, hvor mange gange kolliderer substratet med enzymets aktive site. Og det er så ja, omkring 10 i 8'ende. Så enzymer, der er hurtigere, så hurtige eller hurtigere end det, ikke? De har altså en meget... der skal enzymet sådan set bare finde substratet, og så sker reaktionen hver gang. Ikke? Men det er altså kun for de rigtig, rigtig hurtige enzymer. Et ganske gennemsnitligt enzym, ikke? Den har en K-kat over KM på 100.000. Så det vil sige, du har en masse kollisioner med enzymet også, hvor substratet binder i det aktive site, men det er kun en ganske forsvindende lille procentdel, hvor reaktionen så efterfølgende sker, altså hvor substratet bliver omdannet til produkt. Og det er jo så fordi, der er en rimelig høj altså barriere til K-kat, sådan at sandsynligheden for at komme op til transition-staten ret lille, fordi energien er så høj.